Har det været en god aften? Was it a good evening? Yeah. Yes, it was my good. Hvad var det lækreste bartender? Min bartender. Nej, min bartender. Nej, min. Du har en kæreste. Ja, we had our guys. Ja. Yeah. Ad, jeg tror på noget klart. Hvad var det? Jeg tror en lort. En lort, jeg tror Vand? Nej, Hvad var det, Brooke? En lort, en hundelort. Hvad tror du, det var? det var vand. Det var ikke vand, det var vand. No. Det var en hundetumtum. Hvad? En hundetumtum. En kakker. Ej, sikke nogle lejligheder, de er fine. En hundekakker. En hundepuppy. Det er det mine sko. Se, hvor klamme de er. På lugt. They're bad. These shoes are bad. My feet hurt These so shoes bad. are made For walking. That's what they